Hej Lone. Først og fremmest hjertelig velkommen til Lundsskolen. I dag vil jeg fortælle lidt om Lundsskolen, så lad os bare gå indenfor. Her på Lundsskolen har vi et meget engageret og seriøst personale, som altid arbejder super seriøst og koncentreret. Se bare Torben Hansen og Lene Hjortøj i gang med at forberede sig. Nej! Yes! Nej! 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 Det er så ringe. Det er Neymar, der har. Kom over på plads. Ja, tak. Så, kom nu. Det er så ringe. Han er også så ringe. Yes! Ja! Score! Nej! Det er simpelthen for dårligt. Yes! Du pakker dine sager, og så er du ude af vagten. Du er fyret på stedet. Færdig arbejde. Du skal ikke slå mig i det her FIFA. Det kan jeg godt sige dig. Afgang. Farvel. Her på Lundsskolen har vi en madbod, hvor man kan købe sund og varieret kost. Se bare, det er et kæmpe udvalg. Ja, jeg skal have en pizza. Desværre, vi har kun kanelkiks og ostehaps. Sådan en ostehaps. Her på Lundsskolen går vi rigtig meget op i motion, og derfor skal vi selvfølgelig have de her såkaldte power breaks, som 8. A lige nu er i gang med. Så jeg synes, vi skal gå ind og kigge på, hvad det er, de laver. Her på Lundsskolen vandt vi i år 2007 farveprisen, hvilket vi er virkelig stolte og beæret over. Som I kan se på vores meget flotte skole, så er den meget farverig og rigtig smuk. Her på Lundsskolen har vi en del legepladser, og de bliver brugt rigtig ofte. Det er næsten sådan, børnene de står i kø for at prøve den. Så lad os tage en kig ud på legepladsen. Her på skolen har vi også en masse computere, som alle behandler med respekt og omhu. Se bare dette pragteksemplar af en elev. Hov, Sivert, vil du lige være venlig og lukke skærmen, når du går? Ja, selvfølgelig. Har du hørt den skoleinspektør Lone? Jeg var fandme glad, når jeg lå lidt. Simon, for helvede! Min clown. Ups. Fucking typisk. Det er fucking irriterende. Det virker aldrig. Simon, smad med computer igen. Men det virker jo ikke. Helvede, det lort, det virker stadigvæk ikke, mand. Ja, nu virker den da perfekt. Her på Lundsskolen elsker vi vores frikvarterer. Især overbygningen, som har fået lov til at bruge gymnastiksalen. Det foregår altid stille og roligt, og der er altid opsyn af læreren. Lad os tage et kig rundt i gymnastiksalen. Kæft, din taber. Her på Lundsskolen er eleverne rigtig gode til at hjælpe rengøringsdamerne med at holde rent på toilettet. Lad os tage et kig ind på dette toilet. Gå ud! Hvad er det, du laver, Tobias? Jeg er så skide helt vildt meget. Så lås døren næste gang. Ej! Her på Lundsskolen har vi nogle klare regler. For eksempel ingen udendørssko på indenfor og ingen løben på gangene. Hey! Hvad laver vi her? Og så render I rundt med sko på. Få dem af! Nej! Så skynd jer at løbe inden Henrik Fløl og rengøringsskolen, de kommer. Her på Lundsskolen har vi også et elevråd, som altid arbejder super koncentreret og meget seriøst. Lad os tage et kig indenfor. Ej, helt ærligt. Jeg bad om at pakke det væk. Nå. Jeg optager. Jamen, vi skulle vist tale om sukkerpolitik. Her på Lundsskolen går vi rigtig meget ved renlighed, og derfor har vi en masse skraldespande overalt, så man rammer jo næsten hver gang. Men hvis det nu skulle ske, at der ikke bliver ramt, så ligger vores pedel Henrik Plyn altid på lur. Hey! Hvad sker der for det? Skal jeg vise dig, hvordan man rammer en skraldespand? På Lundsskolen har vi en rigtig stram politik om ikke at forlade skolens område i sådan skoletiden.
Og det overholder alle selvfølgelig, og så har vi et rigtig stramt sukkerpolitik. Nå ja, men lærerne må godt sidde og kage over på lærerværelset, ikke? Klamt. Ja. Her på Lundsskolen har vi en masse forhenværende og nuværende kendte elever og lærere. Men tag ikke bare mit ord for det. Se selv her. I øjeblikket har vi Lucas Graham som vikar, er det ikke rigtigt? Nej, jeg hedder Christian. Ej, jeg er pænt sikker på, at du er Lucas Graham. Jeg er ret sikker på, at jeg hedder Christian. Du er Lucas Graham. Nej. Jo. Udover det har vi også den tidligere Lundsskoleelev og nuværende landsholdsspiller Simon Kjær. Og så har vi vores allesammens Bent Ole. Goddag, goddag. Her på Lundsskolen går vi meget op i at passe rigtig godt på hinanden. Det gælder især skolepatruljen. Ups, det var vist en smutter. Her ser jeg vores gamle skoleinspektør Birgit Bækgaard, som efter mange års udfordringer desværre gik ned med stress. Men vi håber, du falder rigtig godt til, Luna, og vi glæder os til at samarbejde med dig.